Mit navn er Ludvig Holberg, og fra mit epistel nummer 89, så er min hovedpointe at vi skal følge vores natur. Vi er født forskelligt. Enhver person eller ting skal anvendes til sit brug. Den sko er lavet til den fod, for eksempel. Men naturen har ikke givet os forskellige køn uden en grund. Som sagt er vi forskellige, og vi er også udstyret forskelligt, som vi kan se på billedet her. Men vi kunne godt prøve at bytte om på rollerne og se, hvordan det ville gå. Og måske er det en dårlig idé, kvinder. Vi er født lige, men forskelligt. Der er forskel på kønnene, og derfor skal der også være forskel på vores hverdagsbeskæftigelser. Vi er jo fornuftige. Du skal acceptere, hvem du er, og lade være med at prøve på at være noget, du ikke er. Hvor er jeg? Nå, der. Kvinder er skabt mere skrøbeligt og har andre vanskeligheder, end mænd har. Mænd er for eksempel lavet til mere groft arbejde. Men jeg mener altså, at det er rigtig dumt at dømme alle kvinderne til, at de er uegnede af vigtige og vanskelige job. Hvorfor skulle den så fornuftige natur have skabt det ene køn, uden at det gavner mindst lige så meget som det andet? Du skal følge din natur. Lad den gå hånd i hånd i, hvem du er.